og hjertelig velkommen til den her video. Og i dag der skal vi ud og fiske. Vi skal fiske i Gane Å. Det kast for de to. Vil du fange noget her? Nej, det gør du faktisk. Det var uheldigt. Vil du fange noget her? Ej, aldrig. Nej, det var uheldigt. Vi se, hvordan de klarer sig med deres kast. Hvordan går det herhen? Ikke så godt. Har vi ikke fanget noget? Nej. Så må jeg hellere hen og spørge, hvordan det går ved de andre. Så er du bare. Hvordan går det herovre? Har du fanget noget? Nej. Det var ikke godt. De har heller ikke fanget noget derovre. Har de ikke? Nej. Hej. Kan jeg få et langt kast for dig? Ja. Ja. Ej, det var langt det der. Skal vi se, om du fanger noget? Det håber jeg. Desværre ikke i bid. Nej. Bare tang. Ja. Hej, kan jeg få et langt kast for dig? Ja. Det var langt det der. Ja. Skal vi så se, om vi fanger noget? Ja. Nej, desværre. Der var ikke noget. Det var ærgerligt. Det er mørkt, og vi tænker, at vi skal til at pakke sammen. Vi skal lang tid her i Gane Å. Og subscribe og like, hvis I kunne lide den her video. Vi er så med. Vi ses.